Okay. Hvorfor tager du benet der? Fordi jeg kan. Nå. Vil du se, hvad jeg kan gøre det med bare, det andet? Du lader hvem... Du har begge benene op på bordet nu. Ja, nu kan man altså se lige kisten. Det vil jeg da godt. Jo, men... Det er jeg da lige glad med. Du kan da du kigge ikke... væk, hvis du vil. Nå ja, det er jo svært ikke at... Ikke at hvad? Ja, fordi du sidder med... Har du aldrig set en kameltog før? Jo, men... Det var utroligt, du har simpelthen farvekundet det så hele vejen. Altså, hele vejen. Ja. Fra yderst til inderst. Hvad så? Fra yderst til inderst, nå, siger jeg. Okay, nå, der er jeg farvekundet. Når jeg går ned ad gaden, og så råber folk efter mig. Ja. Men... Fede farver! Han kæft, hvor er du flot! Hvis du nu tager... Så flot, så flot, så flot, så flot, så flot! Han kæft, hvor er du flot! Råber de det? Ja. Hvis bare du tager de der papirer, måske, og holder foran... Ja, jeg kan sagtens lige snyde den op sådan her. Det er ikke noget problem. Ej, vil du ikke lige sidde ordentligt, så du lige kan få... Nej. Nå, se dog lidt positivt på det. Du er bare med sundhed, fordi du har sådan nogle stive led. Mm. Jeg kan ikke gøre for. Ja. Det møder man hver gang. Altså, også smidig. Vi har det ikke nemt. Har du et stykke af tre papir? Jeg skal lige få altså, en trækant. Når jeg bukker mig ned, fuldstændig ubesværet, ja, uden at bøje benene. Jeg kan samle hvad som helst op på gulvet, uden at bøje benene. Når jeg gør det, så kan jeg se alle de... Usmidige mennesker. Alle dem med stive led. De hater. Mm. Haters gonna hate, som jeg siger. Ja, nå, ser du men det? Vi er... Prøv lige at høre her, og ikke gamefister. Også en til mig, er den. Ja, jeg skal lige... Det er bare, fordi så kan du lige lægge den ind foran. Jamen, jeg skal ikke dække mit køn til på grund af, en eller anden mand har besluttet sig for, at jeg ikke kan læse nyheder op med mine ankler op om ørene. Jeg kan folde sådan en... Det kan være sagtens, og jeg kan fylde mine lunger med luft, selvom jeg sidder sådan her. Fint. Så lad os... Da jeg var 18 år, der kunne jeg presse mig selv ned i en værktøjskasse. En værktøjskasse? Ja. Nej, det tror jeg sgu ikke på. Det kunne jeg. En værktøjskasse? En værktøjskasse. En almindelig blå værktøjskasse? Ja. Nej, det tror jeg simpelthen ikke på. Du tager selvfølgelig værktøjet op først. Nej, Kirsten, du kan ikke være en værktøjskasse. Jo, jeg kunne. Nej, hvorfor siger du sådan noget pjat? Det kunne jeg. Med fød. Nej, hvad snakker du om? Hver min krop kunne folde sammen. Ja, det passer jo ikke. Jo. Hvorfor siger du sådan noget? Altså, hvorfor... Du siger det, som om det er fuldstændig faktuelt, at du kan eller kunne folde dig sammen til at kunne være i en værktøjskasse. Det er der ikke nogen, der tror på. Jamen, det kunne... Du laver simpelthen tingene, du laver tingene om op i dit eget hoved. Nej, fordi jeg gør så har du på et tidspunkt haft din fod nede i en værktøjskasse, og så har du tænkt, ja, her kan jeg næsten være... Det er sådan den virkelige historie er. Hvorfor fanden skulle jeg gå med en fod nede i en værktøjskasse? Kan du svare mig på det? Hold nu kæft. Selvfølgelig kan du ikke folde dig sammen, så du kan være nede i en værktøjskasse. Hvorfor siger du sådan noget? Det vil jeg altså ikke finde mig i. Jeg kunne godt tænke mig at se det, faktisk. Jamen, hun kan ikke, Allan. Du har aldrig kunne. Jo, jeg kunne. Det var før, du var født. Ja, så fordi jeg ikke var født, så og jeg ikke har set, at du kunne folde dig sammen i en værktøjskasse, så kunne du alligevel det, eller hvad? Det kan jeg da. Kan du? Så finder jeg et billede af det. Ja, hvis du har et billede af det, så vil jeg gerne se det. Godnat. Ja, men så siger du sikkert bare, at jeg har photoshoppet mit hoved. Ja, du siger sikkert. Du kan selv spørge min far. Så der lige stikker hovedet op af en værktøjskasse. Du siger, ring til min far, og så kan du selv spørge mig, så tør jeg selvfølgelig ikke ringe til ham. Du ved godt, hvordan det er. Jeg finder et billede af det. Det må være du et sted. Du har ikke jo, et billede. Jo, jeg har et dia af det. Det vil jeg virkelig gerne se. Så har jeg et dia. Et dia? Dias. Dias show. Man udtaler ikke S'er. Det har man aldrig gjort. Hvad par? Ej, nu stopper du. Det hedder et dias show. Jamen, hvor mange S'er? Et S. Ja, dias. Ja, men dias hav er det så jo ikke. Hva? Hvis du kun har et S. Dias show. Dias show. Så der er altså to S'er i din udtale. Jeg finder det billede af mig. Mm. Jeg ved, hvad det er for en rulle, det ligger i. Det ligger i den rulle fra Azorerne, og den... Det kan du bare... Det er noget, du sidder og finder nej, på. Nej, det er det ikke. Nå, det blev Kirsten, en pirat hat, det blev ikke trækant. Så plat. Og altså... Jeg sidder her og taler til dig med begge mine fødder over mit hoved. Og så tror du ikke på, at jeg kan være nede i en værktøjskasse. Hold nu op. Naturligvis kan jeg ikke længere være i en værktøjskasse. Begge over dit hoved. Begge dine ben ligger op på bordet. Jeg har... Du laver tingene om. Du laver simpelthen... I din lille verdensopfattelse, der har du sikkert benene op over hovedet. Det har du jo ikke, Kirsten. Jo, jeg har. Nej, de ligger op på bordet.
sammen med patterne. Hvad er det for en sinds... Altså, men jeg gider slet ikke at følge mig, at du siger, at du kan folde dig sammen til at kunne være i en værktøjskasse. Ved du, hvad det der hedder? Ved du, hvad det hedder, det der? Vi snakker en ganske... Gaslighting, mine damer og herrer, der har gaslighting. Gaslighting. Hvad er nu det? Det er psykisk manipulation af kvindekunder. Nej, det er noget, der overhovedet ikke. Ved hele tiden. Sissel har været udsat for det. Jarl har gjort det ved en. Det er, hvor man hele tiden går hen og river tæppet væk og siger, jamen, siger ting, Kirsten, som man har set med sine egne åbne øjne. Nej, det så du ikke, for sådan var det ikke. Det var modsat. Og til sidst, så tror man ikke længere på hele sin eksistens. Mm. Det er sådan, russerne fører udenrigspolitik, og sådan Jarl har et kærlighedsliv, og sådan jamen, du er kollega. Det er altså et virkelig giftigt arbejdsmiljø. Okay, må jeg lige have lov til at spørge? Bare, jeg tror du på, at Kirsten har kunnet folde sig sammen til at kunne være i en ganske almindelig blå værktøjskasse? Mm. Nej, hvor... Allan? Hvad siger du? Jeg siger bare, jeg er da nysgerrig. Jeg har da lyst til at se det. Jamen, du kan ikke komme til at se det. Hvis du har et billede. Jamen, det har hun ikke. Jo, jeg ved lige, hvad det er for en rulle. Jeg ved, hvad det er for en rotond. Jeg bliver simpelthen så provokeret. Jamen, så må vi have sådan et lysbilledeapparat herinde. Jamen, jeg henter der er ikke noget at vise på det lysbilledeapparat. Hvad er der nogen dias? Jamen. Er det så dias i flertal? Ej. I tusindevis. Er det så di flertal? Dias i re. Du kan ikke, du har aldrig kunnet være en værktøjskasse. Jo, jeg det gider jeg altså. Hvor stor, prøv at vise mig. Vis mig, hvor stor den værktøjskasse var. Ligesom hvis du... Vis det med hænderne. Sådan. Nej. Nej. Hold op. På størrelse med en stor rapport. Det er en ganske almindelig blå værktøjskasse, der du beskriver. Ja, fuldstændig. Nå. Okay. Hvad så for... Men altså... Jeg forstår ikke, at du kan finde på at sige sådan noget. Jamen, hvad vil du have, jeg skal lyve? Jamen, du lyver jo. Hvorfor diskuterer vi det her? Jeg siger bare, at jeg vil gerne se det billede. Hvad kom det her? Jeg vil gerne se det på Dias Show, og jeg vil gerne... Du kan ikke se det. Eller... Den væg derovre, der kan det komme på. Jamen, vi kan godt sætte Dias Show til, men der kommer ikke til at være et billede, hvor Kirsten ligger nede i en ganske almindelig blå værktøjskasse. Det kan jeg love det for. Ved jeg ikke, for jeg har set det billede, siger jeg bare til dig. Du er det billede eksisterer ikke. Dig, Thomas Tvivleren. Du er slangen i paradis. Thomas Tvivleren sidder der. Jeg peger. Og jeg lad være med at pege på mig. Du skal ikke pege på mig. Jeg peger på, hvem jeg vil. Ja, men du skal ikke pege på mig. Det er dig, der kommer ind og spreder dårligdom. Det er da dig, der starter med at fortælle en fuldstændig vanvittig løgn. Ej, Rasmus, så, nu må det altså stoppe. Det er gaslighting. Det er det, vi som kvindekønner har været udsat for at gøre jer ked af det. I 2000 år. Ja. Nej, det ved du ikke. Nu er du hysterisk. Fald nu lige ned. Sådan er virkeligheden, ikke? Nej. Fej! Altså, ja. Slut dagen med et smil, siger jeg bare. Husk at være glad. Det er svært. Det er svært, når man bliver gaslightet. Ja, det er svært, når man bliver løjet for lige op sit åbne ansigt. Jeg tager en ugen i ugen. Ja. Nå. Jeg tager en ugen i ugen, Sissel. Jamen nu. Gud, Adrian! Ja. Oh. My God! Det er nys. For negativt. Undskyld, husk at være glad, som Preben siger. Han skriver også, at man skal huske at kunne sige undskyld. Jamen, Det har jeg altid kun. Jeg synes, det er vigtigt, at når man har lavet noget, som er dumt, ja. Og man har gjort andre fortræd, så skal man altså huske at sige undskyld. Det er simpelthen for småt, hvad man ikke kan. Det siger Preben også, og det har jeg også altid sagt. Det bliver ved med. Ja. Noget, du måske kunne sige undskyld for. Hvad nu beklagede jeg til Fritz? Fritz, hvad med nu det så? Nu står det der på forsiden. Nu tror folk jo ikke længere på, hvad jeg står og siger. Nu er min troværdighed som skuespiller ødelagt. Er det Fritz Helmut? Ja. Fritz, det kloge menneske, slår du hen. Vil du da være venlig eller være med at stå og køre det op på et plan, hvor det overhovedet ikke hører hjemme? Der er folk, det er folk, der er fuldstændig ligeglade med, når de går i teatret. Der er illusionen en anden. Mm. Det er fantastisk, det er som at være dig selv. Ja. Men noget, du måske kunne sige undskyld for, det var noget, jeg kom... Altså, jeg synes simpelthen, det var så åndssvagt der i sidste uge, hvor du... jamen, du... Jeg ved ikke, om du husker, men du påstår simpelthen, at du kan være i en værktøjskasse. Og jeg synes, det er sgu sådan lidt... Jeg forstår ikke, hvorfor du har behov for at lyve om den slags ting. Jeg har fundet billede. Du har fundet billede? Ja. Hold nu kæft. I øvrigt, så bryder jeg mig ikke om, at du går sådan fra uge til uge og henviser til... Hvad jeg har sagt en uge forinden, og en uge... Jeg vil godt have, det er bare, fordi jeg tænkte over... Nej, jamen, jeg har bare... grund til, at ugerne er nummereret. Hvad der sker i uge 42, det skal ikke henvises til, hvad der sker i uge 41. Det er separeret. Det er for en regel. Der er nulstillet, du. Der er nulstillet? Og ugen begynder søndag. Og sådan har jeg altid sagt. Men her er billedet. Værsgo. Hvad?
Ja, du skal holde dig op mod lyset. Det er et lysbillede, ikke? Det er, hvis jeg kigger i det her, kan jeg så se dig? Nej. Mener du det? Hvis jeg kigger på det her billede nu, ja, så ser jeg dig ned i en værktøjskasse. Ja. Okay. Hvad snakker du om? Jeg kig. Ej, må jeg ikke bare se, Rasmus? Jo, Sissel. Ja, prøv at se, kan du se det der, hvis jeg hører det op? Ja. Hvad snakker du om? Jeg er inde i et værktøjskab. Ja. Ej, du har godt nok været smidig, hva'? Jamen, meget smidig. Stop lige en gang. Smidig, som du er ikke nede i en værktøjskasse. Jeg er inde i et værktøjskab. Hvad? Jeg er inde i et værktøjskab. Ja, et værktøjskab. Det kan jeg da godt se. Ja. Du er da ikke nede i en værktøjskasse. Du sagde, det troede du ikke på. Ja. Og her er beviset. Et bevis for hvad? At du står inde i et værktøjskab? Ja. Men det er sgu da ikke det samme. Det er da ikke det samme. Hvad mener du? Ja, hvad mener jeg? Ej, nu må du sgu stoppe. En værktøjskasse, det er altså ikke det samme som et værktøjskab. Er vi enige om det? Er der forskel på en kasse og et skab? Helt ærligt. Ja eller nej? Skab, kasse. Er der forskel? Og så hister lige ned. Nej! Der er jeg faktisk ikke nogen grund til at stå og køre det der op på en plan, hvor der overhovedet ikke så har du et billede med, hvor du står inde i et værktøjskab. Ja. Det var præcis det, vi talte om. Nej, det var ikke præcis det, vi talte om. Vi talte om, at du kunne være nede i en værktøjskasse. Jeg sagde en helt almindelig blå værktøjskasse. Det, du taler om, ja, sagde du så. Hvad farve så er det værktøjskab? Det kan jeg ikke se på det her. Det er blot. Ja, det kan jeg ikke se. Men det er sgu da også, det er også jamen, fuldstændig ligegyldigt. Jeg kan da ikke gøre for, at du tror, at jeg... Altså, jeg er da sikker på, nej, at jeg sagde det rigtige. Nej, det gjorde du fandme ikke. Jo. Og du viste med dine hænder, du skal hvor stor... Du gjorde sådan her. Så stor var den, værktøjskassen. Sådan ja. Her. Værktøjskassen, kassen. Jamen, prøv at høre her. Jeg tror jo, at jeg siger det rigtige. Du tror, du siger det rigtige? Ja. Hvad mener du? Og det er dybden. Jeg kan ikke gøre for, at du tror, at jeg mener noget. Jamen, andet. Vi taler overhovedet ikke om dybden. Jeg har aldrig på noget som helst tidspunkt besluttet mig for, at jeg vil føre dig bag lyset og sige, at jeg kunne være nede i en værktøjskasse. Nej. Jeg har hele tiden henvist. Jeg troede, da jeg siger det, som jeg siger til dig ja. Sidste uge, så du? Tror jeg, at det henviser til det billede der. Der er jeg overbevist om, at det er det rigtige, jeg siger. Okay, så du kan ikke komme op, jeg har aldrig nogensinde sat mig ned og besluttet mig for, at jeg vil føre dig bag lyset og sige det forkerte. Jamen, nej, jeg siger det rigtige, og det har altid haft intention om at sige. Jamen, det er jo ikke det rigtige, når jeg spørger gentagende. Taler vi om en ganske almindelig værktøjskasse på den her størrelse? Hvad jeg siger er det rigtige. Du kan ikke komme ind og bestemme. Sådan er det i de her identitetspolitiske tider. Get used to it. Mine synsninger er, at jeg har sagt det rigtige, og det har jeg gjort i overensstemmelse med min egen moral. Fordi det, jeg tror, er det rigtige... Det handler jo ikke om moral. Du beskylder mig for at være umoralsk, og jeg siger bare, at jeg på intet tidspunkt sagt mig ned som konspiration og besluttede mig for, at nu vil jeg føre dig og såvel Sissel bag lyset og påstå, at jeg kunne være nede i en værktøjskab. Det siger heller ikke. Jeg kunne være inde i et værktøjskab, og det er overbevist om, at jeg har sagt det rigtige. Men du har aldrig sagt aldrig værktøjskab. Med... Det har du aldrig sagt på noget tidspunkt. Jamen, jeg kan ikke gøre for, at du automatisk tænker på værktøjskassen, når jeg siger værktøjskassen. For jeg mente et værktøjskab, og derfor har jeg sagt det rigtige, og det har været overbevist om, at det var det rigtige fra A til B og fra start til slut, og det har det altid været. Når jeg så spørger dig, Kirsten, taler vi om en ganske almindelig blå værktøjskasse på denne her størrelse? Det er dybden. Det er jo dybden. Men hvordan bliver det til, skab, når jeg siger kasse? En ganske almindelig værktøjskasse. Du har op i hovedet dine konventioner om, hvad en kasse er. Men hvorfor siger du så ikke, nej, det var i værktøjskab? Fordi da du siger værktøjskasse, der kigger jeg og tænker tilbage på det værktøjskab, og derfor har jeg hele tiden været, jeg er ked af, at du opfattede det forkert. Det er jeg ked af. Og undskyld for, at du ikke forstod, hvad jeg sagde. Det vil jeg gerne have lov til at sige, men jeg har helt fra begyndelsen, og det vil I sidste, jeg kan se det i det blik, hun sender mig, været opmærksom på, at jeg har altid, hele tiden, søgt at sige det rigtige. Og det har været overbevist om, at det var. Nu ved jeg noget mere, så vil jeg gerne have lov til at sige, at det rigtige var det rigtige på derværende tidspunkt, for det var jeg overbevist om, det var. Men i dagens lys i forhold til det, du har sagt, har det ikke været det rigtige, men nu har jeg en mere transparent kommunikationsspor, jeg kan gå ud af og komme til at sige det mere rigtige for fremtiden. Så hvis det er sådan, at nogen har lyst til at lave et interview om min smidighed for fremtiden, så kommer jeg selvfølgelig til at sige, at det er et værktøjskab med denne dybde. Men da du spurgte mig dengang, var jeg overbevist om, at det er sagde var sandt. Jeg spurgte dig ikke. Og var det rigtigt? Du fortalte det. Det var det første. Du startede med at fortælle, at du engang havde foldet dig sammen til at kunne være nede i en værktøjskasse. Ja. Og det kunne jeg også. Nej. Du kunne så være et skab. Ja, men det du var det samme, fordi jeg troede, det var det rigtige at sige. Skal man overhovedet være smidig for at kunne gå ind i et skab? Ja, det skal man faktisk. Jamen, du står sgu da ret op og ned derinde. Det er der ikke noget med smidighed at gøre. Nå, jo, men det ved jeg da ikke, altså. Det er et fyldt skab. Ja, men du går ind i et skab i oprejst tilstand.
og så lukker du døren efter dig. Det har der intet med smidighed at gøre. Så du siger noget med smidighed og en kasse. Hvordan skulle jeg ikke kunne tro, at der var tale om en værktøjskasse? Det når du her. Siger en ganske almindelig blå værktøjskasse, som du folder dig sammen på grund af din udsøgte din smidighed til at kunne være ned i. Men hvis altså det giver jo simpelthen ikke nogen mening. Kan du måske gå over i den der kasse derover og tage et ringbind til mig? Kan du tage et ringbind til mig over den der kasse? Ja, det kan jeg godt. Nej, det kan du ikke, for der er ikke noget skab. Hvad? Ja, der er ikke nogen kasse. Der er et skab. Jamen, jeg går da... Men du vil ikke vide, hvad jeg har talt om, hvis jeg sagde, gå over i kassen og hente et ringbind der til mig. Der er et... Prøv lige en gang at styre dig selv i to sekunder. Nogen har jo kigget på det. Den bedrift, det har været for mig at gå ind i det værktøjskab. Og jeg var overbevist om, at jeg sagde det rigtigt dengang. Så det kan du ikke komme med nu. Jeg sagde det okay, hvis jeg du har haft en opfattelse, så er det jo selvfølgelig... Det er dig, der har haft en forkert opfattelse af, hvad det rigtige var. Okay? Lad os lige få det på plads. Ja, jamen det har det så været. Der har stået en fotograf. Ja. Og har kigget på det, jeg har foretaget mig dengang. Og synes, det var så ekstraordinært, at jeg kunne være inde i det skab. Og han har valgt at få evigt det. Og jeg siger ham. Jo. Så du skal ikke komme her og sige, at det ikke er specielt. Fordi nogen har jo gjort sig... Det er jo ikke ligesom i dag, hvor man bare kan knipse ned til højre og venstre. Ja, jeg har 2 GB til arbejde, og der dengang det kostede fandme kroner og øre at tage hver eneste billede. Mm-hmm. Så hvis det ikke har været noget specielt, at jeg kunne være inde i det værktøjskab, vil du så lige forklare mig, hvorfor der er nogen, der har taget billede? Nej, det kan jeg ikke forklare. Nej. Tak. Så hvem skylder egentlig en undskyldning nu? Jamen, det er vel så mig, der skylder dig en undskyldning, så. Det kan jeg, ja. Jeg kan jo ikke gøre, jamen ja. Det har du måske ret i. Du. Kom med den. Jamen, jeg har ikke noget problem med at sige undskyld. Fint. Godt. Så kom med den. Undskyld. Sidste, vi tager lige en union igen, og så gør lige klar til Ilse Jakobsens dagbog. Ja. Først er det blevet tid til...